Hej. I den her video vil jeg fortælle om ionforbindelsers opløselighed. I en tidligere video viste jeg lidt om hvordan et iongitter, hvor vi har et faste form af et salt her, hvor det er natriumklorid, hvordan ionerne kan blive frigivet, fordi vandmolekylerne går ind og binder rundt om ionerne. Hvor meget af det her iongitter, der kan blive opløst, afhænger af, hvad for et salt eller ionforbindelse man har. Og hvis vi kigger på oversigten over forskellige ioners kombination, og om de er let og tungt opløselige, så kan vi se på natrium og klorid, at den er let opløselig. Hvorimod sådan noget som barium-ionen sammen med sulfat for eksempel er tungt opløselig. Tilsvarende er sølvionen, hvis den går sammen med klorid, så er den også tungt opløselig. Og hvad er så definitionen på, om noget det er tungt eller let opløseligt? Jamen det er, hvis et salt er let opløseligt, så kan man opløse mere end 2 gram salt per 100 ml vand ved 20 grader. Og et tungt opløseligt salt, der kan man opløse mindre end 2 gram salt per 100 ml vand, igen ved 20 grader. Hvis nu vi har eksemplet her, vi har lige set, at natriumklorid er let opløseligt, så vi har noget natriumklorid, og det er solid, fordi det er på fast form. Hvis nu vi putter det ned i vandet her, og vi så rører rundt, og vi har sådan en tilpas mængde af salten, så vil vi se, at salten den ikke er synlig mere, og det betyder, at vi har fået det opløst, så vi har natriumioner og kloridioner. Og det kan vi for eksempel skrive op ved et ionreaktionsskema her. Vi har natriumklorid på solid, fast form, og så har vi natriumionen, som er opløst i vand, AQ, og så har vi klorid, også AQ. Så her kan vi se, at der sker en opløsning. Vi kunne også tage et andet eksempel, hvor vi havde for eksempel sølvionen og klorid. Jamen det er tungt opløseligt, det vil sige, at vi kan opløse mindre end 2 gram salt per 100 ml. Lad os nu sige, at vi har for eksempel 3-4 gram hernede, og vi har 100 ml vand. Jamen så vil der ske det, at hovedparten af sølvnitraten, kan vi lige starte med at skrive, sølvklorid, at vi har sølvkloriden, og hovedparten vil faktisk ikke gå i opløsning. Der vil ske det, at en lille smule sølv og en lille smule klorid vil gå i opløsning, men meget lidt. Og der vil være det, der hedder en ligevægt mellem de to tilstande, det der er opløst og ikke opløst. Det, der i reelt set vil være her, det er, at vi ikke vil få dannet ret meget sølvioner, eller solidioner, eller klorid. I praksis vil der ikke ske ret meget af den her opløsning. Så skal vi lige opsummere på det, så er nogle salte let opløselige, det vil sige, at de kan opløse mere end 2 gram per 100 ml vand, og tungt opløselige kan opløse mindre end 2 gram per 100 ml vand. For eksempel har vi sølv, et klorid, det er tungt opløseligt, det vil stadigvæk være som et bundfald, og meget, meget lidt vil blive opløst, hvorimod sådan et salt som natriumklorid, der vil en ret stor del, eller alt af saltet, afhængig af hvor meget man tilsætter, blive opløst, og så vil vi have det på ionform i vandet.